Det er den 31. december. Det er nytårsaften i aften. Jeg har lige været op og træne for sidste gang i år. Sjovt nok. Og mens jeg er godt i gang med min løbetur, skal I bare se. Og faktisk, altså det går virkelig godt, føler jeg. Så kigger jeg lige ned. Tit så synes jeg, at mit snørbånd springer op eller et eller andet. Så jeg var næsten færdig, men jeg tror, jeg manglede et par minutter endnu. Ved det mål, jeg havde sat mig for. Og så kigger jeg ned på mine sko. Og så er der bare blod. Jeg skynder mig bare at stoppe løbebåndet og tager mine ting og løber ud i bilen. Og nu er jeg lige kørt hjem og sidder ude i bilen ude foran huset. Og jeg er bare sådan, ja, når jeg kigger ned på min fod, så kan jeg også bare se, at der er masser af blod ved mine tær. Umiddelbart så tror jeg, at det er neglerod, der har drillet. Og når man så løber og presser blodet ud, så ser det bare værre ud. Fordi så bliver blodet jo trykket ud. Jeg har overhovedet ikke ondt eller noget. Men jeg panikkede bare sådan, og der er andre inde i træningsrummet, der tænkte, ej, jeg har hvide sko, og det ser mærkeligt ud, og så skyndte jeg mig bare ud. Så nu skal jeg lige kigge nærmere på det. Det jeg nok er mest ked af lige nu, det er, at så hvide sko, og det er de bedste løbesko, jeg lige har, de er ødelagte, tror jeg. Jeg må prøve, lægge dem i noget koldt vand, og prøve om noget, sådan noget opvaskemiddel og sådan noget. Jeg må prøve lidt forskelligt af. De skal reddes. Man kan ikke få dem mere. Eller hvad? Det kan man måske godt. Det er mange år siden, jeg har købt dem. Jeg købte dem virkelig godt tilbud denne gang. Man kan nok ikke få dem til den pris mere, hvis man stadig kan få dem. Nej, så jeg er sådan helt nede over det. Jeg har andre sko, men ikke andre sko, der er lige så gode at løbe i, som dem her til min fod. I hvert fald. Så ja. Det er træls, det er mega træls. Og selvfølgelig skal året slutte af med drama, og hvad er mere drama end blod? Gud. Nå. Jeg vil hoppe ind. Jeg vil faktisk hoppe ind, fordi at jeg har ikke sko på den ene fod. Så, og det regner. Det kan godt være, at jeg lige sådan kan liste min fod ned i lige så stille. Sådan. Ja. Nu må vi se. Jeg ved godt, at vi har været mega dårlige til at filme de sidste par måneder, som er virkelig dårlige. Vi har bare været så ramt af sygdom og stress, og jeg ved ikke hvad. Men jeg lover jer, jeg lover, at 2024 kommer der meget mere familien Frederiksmose liv her på kanalen. Det er et af mine nytårsmål, og jeg har skrevet flere nytårsmål ned, og jeg skal nok læse dem op senere. Det lover jeg. Nu vil jeg ind, og så have fundet ud af, hvad der egentlig er galt med min fod. Ja, det må vi se. Nå, nu har jeg været i bad og fået lagt make-up, og taget mit nytårstøj på, en sort nederdel og en bluse fuld af hjerter, så vi er klar til et nyt år. Jeg har haft mine løbesko i blød, i koldt vand. Jeg har bare fundet en stor skål og puttet koldt vand i, og så skoen ned i. Og det meste er væk. Jeg tænker lige, jeg prøver lige at skylle skoen. Jeg synes, det ligner, der er spredt så lidt, men det er nok fordi, det har lagt i blod. Gud, okay, man kan presse blodet ud, sådan sygt nok. Der ligger noget blod indenunder. Okay, sygt nok. Det er sådan, der jeg trykker. Så trykker det bare blod ud. Men, nej, det må være noget godt stof, det her, fordi at det ryger godt nok hurtigt af det. Nå, se skoen. I forhold til før, der var det jo bare fuld af blod her. Utroligt nok. Jeg tror lige, nu ryger jeg i vaskemaskinen, for lige at være sikker på, at den nu også er ordentligt ren. Nå. Ej, nej, jeg så lige noget. I kameraet. Hele dagen i dag har jeg faktisk bare gået og fjernet
julepynt herhjemme, fordi jeg starter jo åndssvagt tidligt med jul, og det betyder også, at den 25. så gider jeg ikke mere. Så er jeg færdig med jul. Men Brian havde blevet ved med at sige, nej, du må ikke tage julepynt ned før efter nytår. Og så i dag var jeg bare sådan, jeg går ikke ind i det nye år med julepynt oppe. Jeg gider ikke mere, og prøv at se, hvor meget, her stod vores juletræ, og så hvor meget plads der er kommet. Det er dejligt. Masser af plads og lys, der kommer ind nu. Men, oh god, jeg har overset det der. Kæft for det irriterende. Nej, Sian. Det må du ikke. Du ødelægger den. Ikke? Det må vi ikke. Det er fødselsdagsflag. Det må vi ikke ødelægge. Nej, hvad? Det var godt. Dygtig. Ja, nej. Så det skal jeg lige kravle op på et eller andet tidspunkt. Jeg har pællet ned. Nå. Jeg sad lige og tænkte på at redigere en af de gamle videoer, vi har liggende. Fordi vi har faktisk videoer liggende. Vi har bare ikke... Jeg ved slet ikke, om I kan høre mig for Sian sig. Nej, der er der mere julepynt. Han har da også en nissehue på. Kan vi få den af? Hvad er det for noget? Dumme abe. Sådan der. Så, der var lige en hånd. Nå, det kan godt være, at jeg finder lidt julepynt løbende rundt omkring. Jeg var så træt af jul nu. Nu venter vi til næste oktober med at begynde på det pjat igen. Og jeg tror, at et af mine ting her for næste år, det er at købe julepynt og julelys, når det er på tilbud. Måske her i januar, eller så til sommer. Jeg tror i hvert fald, det er sådan noget, sådan vej, jeg skal gå. Ja, skal vi se, hvad vi har liggende. Jeg tror, vi har en 2 videoer liggende måske. Ja, tror jeg. Spændende. Og så på et eller andet tidspunkt skal vi jo også lave en video i forhold til brylluppet. Fordi det har vi slet ikke lavet noget om på den her kanal. Og jeg havde sådan en idé om, vi kunne lave sådan et tilbageblik. Fordi jeg har også sådan, jeg filmede også lidt dagene op til og sådan noget. Egentlig ikke så meget, fordi jeg var så stresset. Jeg var så åndssvagt stresset, fordi jeg skulle arbejde dagene op til os. Og pludselig vi skulle pynte op, og det tog meget længere tid, end jeg faktisk troede, det ville gøre. Så ja. Jeg lovede at læse mine nytårsfortsæt op, men det tænker jeg, det kan jeg egentlig gøre sammen med Brian lidt senere. Eller senere. Han er lige ude, og ja, hvor er han? Han er ude i Naturalisa-butikken, tror jeg. De sælger jo fyrværkeri, og han er lige nede og kigge lidt på det. Ja, så jeg tænker, at jeg går i gang med at redigere lidt video sammen med Sian, når han gider være med, og så skal jeg have vasket mine sko, så den er helt fri for blod. Men det kan anbefales, hvis du får blod på noget hvidt, læg det i en skål med koldt vand, det virker, og ellers så brug noget opvaskemiddel. Jeg har i hvert fald før brugt den der opvaskemiddel, der er hvid og lyserød. Jeg synes også, det er den bedste. Men ja. Hvad se, Sian? Skal det have en? Så kast den på jorden. Kast den på jorden. Og kast. Kast. Yeah! Wow! Kast ned på jorden. Yay! Dygtig. Og kast. Yeah! Hvor du god. Og kast. Oh. Kast. Yeah! Dygtig. Det var den lidt lige. Nej, det kunne
Wow! Hun har ikke tør. Hun har ikke flere. Mere skal jeg lige med på ting mere. Nå, bare sig til Benjamin, han har så mange. Hvad er det, du har på hovedet, Ken? Hvad har du på hovedet, Ken? Godt nytår! Siger han kom? Lad os se. Kom. Mor! Jeg ligner, jeg ved ikke hvad, skat. Hvad gør jeg? Se mit hår. Du har da make-up og sådan noget på mit Jeg har hår. make-up på mit hår, det ligner lort. Jeg har heller ikke gjort noget ved mit hår. Nå. 1, 2, 3, nu! Gigi! Det er den 1. januar 2024. Ja. Lille, du har fået støderne. Ja, jeg ved ikke, hvad det ligner. Siger han. Grøn, tror jeg, han siger. Han er her over julen, har han lært at sige farver. Så der er meget, der er grøn, blå, rød, gul, lilla, eller Nina, som han siger, og pink. Og jeg fortæller ikke, hvordan han siger pink. Nej, så bliver vi demonetized. Han har tendens til at sige det uden N. Skal vi sige det? Ja. Så det skal lige forklare dagplejemor i morgen. Ja, At han ja, render det altså betyder. ikke og siger... ja. 1, 2, 3, nu! 1, 2, 3, nu! Ja, nyt år. Ny lærke. En ny lærke? Nej, hende er ikke med det nu. Det har jeg da ikke. Du er da den samme. Hvad er din nytårsfortsæt for i år, skal? Ja, der er mange ting. Er der det? Hvad er dine mål for 24? Få ryddet op i alt det gamle. Alt Ja. det rod, der er i 2023. Ja. Det kommer der i hvert fald også noget... tror jeg, det bliver gjort i nogle ting. Det sulter jeg i hvert fald gerne der. Men det er sådan set... rådyr ind i... tror jeg. Eller hvad? Det er... Nej, det er kørt. Er det køer? Ja. Nå, derovre. Det er fordi, der stod kun 3 der. Nå. Der har været alt for meget rod. Vi kan bruge 23 på at få sorteret ud og ryddet op. Lagt i systemer. Kasser og så forfølge nogle af de drømme, som jeg har med min virksomhed. Med projekter og sådan noget i stedet for. Nu! Så, Ja. så mit nytårsforsæt, det er at sælge Lamborghini'en. Okay. Selvom det kunne være fedt at beholde den, men Ja. Der kommer en ny prinsesse. jeg har valgt at prioritere lidt anderledes i år. Men det er også det, man lærer altid. Og så bliver man klogere. Og Jeg vil sige, grunden til sådan en situation, jeg sidder i lige nu, det er jo nok mest på grund af andre mennesker. Men det kan man se mere om på BF Lifestyle. ja, lige præcis. Men ja, man lærer. Og, Rejser sig og er klogere. ja. Og Nu er det bare valgt at prioritere det anderledes, fordi jeg mangler sgu nogen. Jeg mangler lidt nogen at have det med. Og hvorfor? have været med. Have BF Lifestyle med. Altså nogen at lave det med. Så det kommer jeg til at prioritere i 2024. Så send en ansøgning. Ja, det kunne man faktisk. Jeg vil have en marker med på BF Lifestyle, som jeg har det med. Altså sådan, så det er noget, vi deler, det er noget, vi har sammen, det er noget, vi skaber sammen, det er noget, vi vækster sammen, får nogle fede oplevelser sammen. Så have en med, en marker med, og så få en masse projekter ind, i stedet for at have Lamborghini. Ja. Så de penge, jeg bruger på Lamborghini hver måned, vil jeg så simpelthen smide i projekter hver måned, for at lave Og så mere har du indhold. nogle mål i forhold til andet. Ja, det er jo også med virksomheden. Det er jo også... Så du har rigtig lave mange det. drømme, faktisk. Du
mad på bordet. Vores Og vi har, fundament, det er det vigtigste. og vi har de her timer om aftenen til at hygge og være der for hinanden og se en god film, eller se Sian grine, eller sådan et eller andet. Altså, du ved, alle de der ting. Når alt kommer til alt, så er det jo mere vigtigt end alt andet. Der er måske kunne... Altså, jeg vil gerne have flere familieture. Sådan noget, som jeg elsker at være i svømmehallen med os. Altså, jeg elsker det, fordi Sian, jeg kan bare se, hvor Ja, det er godt, at han bliver glad. Stolt og glad han er, når vi er afsted. Fuck, jeg hader klorvand. Men sådan nogle ture vil jeg gerne have noget mere i. Altså familieture. Og jeg synes egentlig også, at i 2023, der begynder vi at være lidt mere sammen med noget familie også og sådan noget. Det vil man gerne holde fast i. Prioritere. Få noget mere tid til familieoplevelser, tror jeg. Oplevelser med familie, tror jeg. Nå, det er da også en god mål. Ja. Og så måske lige få helbredet med os. Ja, det var da en god idé. Det synes jeg er det bedste. Det bedste mål, det er at få bedre Helbred. Ja, det har været Men rigtig, jeg tror også, du skal lære i 2024 at tage de her pauser, du faktisk er blevet bedt om at tage. Ja, fordi jeg går til noget genoptræning, og der har jeg fået lektier for, med at jeg skal passe bedre på mig selv. Ved Og holde sådan nogle pauser. Ja. Også fordi heroppe, der sker rigtig meget. Ja. Men smerter er også noget, der foregår op i hjernen. Ja. Så det er også vigtigt at arbejde med på den måde. Ej, kæft, jeg skal selvlysende ud, mand. Jeg tror, mit mål for 24 dage skal have mere sol. Ja. Og hvad er de andre mål så? Nej. Det er nemt at få med derfra. Ja. Det er dem for nytårsforsæt. Ej, jeg skal ikke soleje. Det tror jeg ikke. Jeg skal spille fodbold også. Nej, Det vil jeg godt lige tilføje. det ved jeg ikke, om du kan komme til. Jo, det er mit mål for 2024, så er jeg begyndt til fodbold igen. Så tror jeg, du skal tage din genoptræning lidt mere seriøst. Fordi lige nu har du fået at vide, at du ikke kan komme til at spille fodbold. Hold kæft, det bliver også bare en lang plade af det her. Nå, skal vi se, om jeg kan gøre mit kortere. Du kan godt prøve. Min mål, det er, jeg starter nyt arbejde lige om lidt. Og det er en mega fed mulighed. Så tror jeg, et af mine mål, det er at lykkes i det. Jeg er mega spændt på det. Hvor skal vi hen? Ja, McDonald's. Vil du bare have mig til at sige det? Nej, jeg tænkte bare, fordi hvis du også skulle have noget. Ja, jeg vil bare gerne have noget at spise. Og så spiser jeg bilen. Ja. Og så har jeg et mål om at have et mere positivt mindset, fordi jeg synes 23 har været så undskyld, men det har virkelig været et lorteår. Og jeg kan mærke, at det har været hårdt psykisk, og det har været nederen, og det har faktisk gået ret meget ud over mit humør, synes jeg. Så jeg har virkelig sådan talt 10 og tænkt mere positivt. Det tror jeg virkelig er et af mine store mål. Og så har jeg købt mig sådan en kalender, hvor jeg sådan hver dag skal udfylde, hvad har været godt i dag og sådan noget. Og det håber jeg også lidt kan ændre mit mindset til, ja, at sætte pris på, ikke at man ikke gør det, men at sætte pris på tingene og være taknemmelig og reflektere lidt over, hvad der egentlig har fungeret for mig i dag, og hvad der er positivt og sådan noget. Ja. Det var i hvert fald hurtigt at forklare den, Niels. Ja. Men det er også fordi, du er vant til bare at sidde og snakke om BF Lifestyle. Ja. Hvad har jeg mere mål? Jeg har ellers lavet en liste. Jeg kan slet ikke huske, hvad der står på den. Jeg tror, jeg skal lige ind i mine noter. Nå. Jeg stoppede i en video. Nu var jeg vel lige 10 kilo mere. Fordi jeg lige ville se, hvad det var, jeg havde skrevet ned af nytårsfortsæt. Men jeg kan ikke selv huske det. Og så var vi på McDonald's, og nu har vi lige spist. Og vi har det så ulækkert. Mm-hmm. Det har man altid. Ja. Men vi havde det begge to, som om man nærmest er tømmermænd i dag. Ja. Jeg havde brug for pomfritter i hvert fald. Har jeg ikke en helt bakke pomfritter endnu? Jeg har slet ikke spist den. Nå, den har jeg pakket ned. Det havde jeg ikke lyst til pomfritter, må jeg nok sige. Skal I se, hvor meget Sian hygger? Nuggets af pomfritter, så han elsker pomfritter.
Og han elsker nuggets. Han mangler lige noget ketchup og dyppe i. Flere af mine... Altså, jeg har mange af sådan nogle små åndssvage nogen. Sådan noget. Spise lidt mere sundt. Ja. Altså, jeg vil gerne spise lidt flere grøntsager i 24 faktisk. Og så vil jeg gerne... Far! Det hørte jeg! Far! Siger han vækker Brian om morgenen med sin far! Ja. Men han siger ikke mor endnu. Så vil jeg gerne drikke mere vand. Altså jeg drikker faktisk fint med vand, men jeg vil gerne have sådan fast. Og så vil jeg gerne være bedre til at tage mine vitaminpiller. Så det er sådan noget åndssvagt noget, men det er sådan noget, hvor jeg tænker, at det er realistisk, det kan jeg godt. Ja. Og så er det ellers bare meget det der positive mindset. Og så har jeg nogle mål, hvor det er sådan noget... Ja, nu vil jeg ikke sige det højt, men det er sådan nogle ønsker om os og vores fremtid og ja. Og det må du ikke sige højt? Nej, jeg har ikke lyst til at sige højt. No. Og det er sådan noget inde i mig. Det er jo nok lidt, hvad man tror på og sådan noget, men det er sådan at sige til sig selv, at det kommer til at ske, og så får man vendt det hele. Det man udsender, det er det man får tilbage. Ikke? Det er sådan noget, jeg sådan har tænkt på 24. Og så har jeg faktisk også på min liste, at jeg gerne vil have, at vi bliver bedre til at date hinanden igen. Så jeg ved ikke, om vi skal lave sådan en månedlig date. Ja. Altså sidste gang vi var i wellness, der sagde jeg jo faktisk, at jeg synes, at vi skulle gøre det som tradition. En gang i måneden at tage wellness. Men det er skide dyrt at tage wellness. Men man kunne jo bare, altså... Man kunne også bare købe ud og få en is sammen eller sådan noget. Ja. Bare man lige prioriterer hinanden. Men jeg tror også, altså der er andre børneforældre, der er bedre til at lade deres børn sove ude fra de helt små og sådan noget. Men vi har forældre, der arbejder, og ikke nogen, der måske har lyst til at stå op 10 gange på en nat. Fordi det er hårdt arbejde, det de har. Så de er glade for deres weekender, og glade for deres nattesøvn, ikke? Så vi har skånet lidt bedsteforældre. Så jeg tror, at nu i 24, der siger han klar. Han er i hvert fald blevet lidt ældre, jo. Ja, klar til at komme ud og sove, og klar til at blive passet mere. Fordi altså, du har også nogle søstre, der vil gerne vil passe ham. Det er jeg sikker på. Heidi har i hvert fald passet ham før. Så ja. Det tror jeg bare, vi skal gøre mere af, så vi har mere årstid. Det er okay. Sjælen hygger sig. Så jeg tror egentlig, vi har været okay til at prioritere os i forhold til mange andre børnefamilier. Ja. Det har vi jo gjort om aftenen og sådan noget. Men det der med at tage ud og i biografen eller ud at spise. Så du hygger. Eller et eller andet. Ude for en is eller et eller andet. Bare lige sådan ud, dig og mig. Ja. Og så har jeg en masse, vi har jo gang i nogle virksomheder og sådan noget. Og der har jeg også en masse mål for mig selv om, at det skal vi have op at køre. Ja. Så jeg tror, jeg har sådan en god fornemmelse for 24. Det har jeg virkelig. Jeg tror, det bliver et fedt år. Og jeg glæder mig. Helt vildt. Og så har jeg et mål om at stå tidligere op hver dag, faktisk. Fordi nu har vi sovet længe, så vi har sovet længe i lang tid nu. Og jeg kan ikke have det. Jeg hader også så længe. Jeg kan bedst lide at stå tidligere op og få noget ud af dagen. Jeg vil godt køre hjem i seng. Vi skal lige ud og handle. Jeg er træt. Vi skal lige ud og handle. Jeg er virkelig færdig. Ja. Der er dine hjerteshorts, skal ud og handle. Mine shorts? Det er dig, der har købt dem til mig. Det er fordi, jeg har et sæt magen til. Bare en anden farve. Er de? Nå ja, det er sgu da lyst, ja. Det er rigtigt. Mega lækkert. Nattøj. Det er faktisk sådan noget, fordi det er sådan noget blødt stof, ja. Så nu har vi bare matchende pyjamaser. Ja. Stoppet. Nå, jamen, vi vil til at handle, og jeg tror, at vi slutter vores nytårsvideo af her. Sådan. Vi holdt nytår hjemme med din mor. Det tror jeg ikke, jeg har sagt.
Filmede du ikke derhjemmefra? Du filmede lidt ud af vinduet. Og så har jeg filmet, at jeg jagter Sian. Fordi han har nytårshat på. Hvor skal vi have nu? Jeg tror kun, det er det der 360, eller hvad den hedder. Ja. Fakta. Gammel Fakta. Der har åben. Nej, det var ikke engang hjemme med din mor. Det var faktisk hjemme med din søster Pernille. Ja. Og hendes mand Morten. Og ungerne. Vi holdt nytår, og så var din morbror der. Og hans kone. Og din fætter. Ja. Og din mor. Ja. Og hendes kæreste. Ja. Og Michael var der. Ja. Og vi var der. Så det var faktisk mega hyggeligt. Og så deres børn selvfølgelig. Ja, børnene. Vi var hjemme 11:30. Ja. Og Sian faldt i søvn. På 5 minutter. Ingen gang. Altså det var virkelig, det gik så hurtigt. Prøv at se, hvis det var sådan hver eneste dag. Det havde vi en periode, hvor det var. Vi har haft, inden han blev syg. Vi kunne have så meget tid om aftenen så, sammen. Lige nogle aftener der har vi planlagt, at vi skal hygge os noget om aftenen, og så tager det 2 timer at putte Sian, og så... Og hvis det er mig, der putter, så falder jeg i søvn. Og så bliver jeg sådan, ej, så gider jeg faktisk ikke. Når du så kommer ind og vækker mig, så kigger jeg på klokken og sådan, ej, jeg sover, fuck det. Ja. Nej, jeg synes, indtil juleaften, der var han faktisk okay til at falde i søvn. Så juleaften, han blev så overstimuleret, så fuckede det op. Og så hele døgnrytmen her henover mellem jul og nytår har bare været skåret. Ja. Så jeg glæder mig lidt til i morgen at få en normal hverdag op at køre. Jeg glæder mig også lidt til at kunne sende dig på arbejde og sende Sian i dagpleje, og så jeg kan faktisk fokusere på dit arbejde. Ja, på dit virksomhed, ja. Fordi det kan jeg ikke, når I går hjemme. Det kan jeg bare ikke, fordi man bliver forstyrret. Så det glæder mig faktisk også til, at jeg ligesom kan planlægge min arbejdsdag, og så sige, at nu tager I på afsted, så kan jeg fokusere på mit. Ja. Vi tager den her, eller den i Nørre Nebel? Ja, det er vel nemmere at tage den her. Nej, men det er bare fordi, du kørte her. Du plejer altid. Det er jo bare der. Nej, men du plejer bare altid at dreje her, det derfor. Nej, det er forskelligt. Nå, okay. Ja, det kan jeg godt forstå. Så vi alle 3 får en hverdag op at køre. Sian, han var syg ugen op til hans juleferie. Så han har faktisk fået en ekstra uges juleferie. Og jeg tror, han har haft brug for det. For at hygge med os. Ja. Jeg tror faktisk virkelig, han har nydt det. Men vi kunne faktisk godt mærke nogle af dagene, ligesom at han har trængt til at komme ud og lege med nogen. Ja, det gør de, når de Han har hans body over i dagplejen. Det var noget andet, hvis han havde en søster eller en bror. Ja. Fordi så kunne de ligesom lege sammen. Lege på en anden måde. Men Sian, han har lært virkelig meget snak her hen over julen. Før der snakkede han ikke så meget, og jeg var lidt bekymret. Men og jeg sagde hele tiden, skat, det skal nok komme. Det skal nok komme. Og lige pludselig, så sprang ballonen, så snakkede han bare helt vildt og gentager alt muligt, vi siger. I går lærte jeg ham banke på, og så siger han, kom ind. Altså sådan noget, det er hele tiden. Han er virkelig dygtig. Ja, eller hvis jeg går hen og gør sådan her, så går Sian hen. Altså, så han gør bare alt, hvad vi gør. Jamen, nu blev det virkelig lang video, men rigtig godt nytår fra os. Og vi glæder os til at vise meget mere fra vores hverdag i 24, og vi lover, der skal nok komme mere. Hun lover. Ja, jeg lover. Jeg skal nok filme en masse ting. Ja, jeg har lidt for travlt med alle de andre kanaler. Ja, så jeg tvinger dig med. Ja, det er godt. Så hvis jeg ser træt ud på de her videoer på familiekanalen, så er det altså bare, så er det bare, fordi at det er faktisk der, hvor jeg normalt bare kan være mig selv og slappe af og ikke fokusere på film. Og så trækker jeg mig lidt tilbage, og så hopper Lærke lidt frem. Ja. Fordi det ville være lidt hårdt, hvis jeg så også skulle være, du ved. Men det er svært, fordi du har fået den der second kanal. Og der ville du, sådan noget som at vi var til nytår i går for eksempel. Sådan noget. Nu filmede du jo ikke noget, men det var sådan noget, du godt kunne have fundet på at filme. Det kunne jeg godt, ja. Eller at nu skal vi over den terrasse på et eller andet tidspunkt. Det er sådan noget, jeg vil filme hertil, hvor du nu måske vil filme det til din seng. Ja, måske. Altså det er sådan lidt, fordi min second kanal er også mere beregnet til, når jeg får hallen op at køre. Og jeg går derop med en marker. Altså hvis jeg bare lige kan tage kameraet og lige filme det, en opdatering. Men det er sådan noget, du godt lige kunne filme sådan 2 minutter af, hvor det er sådan noget, jeg vil filme hertil. Ja. Men det, vi skal have fundet ud af i 24, hvordan vi gør det. Og jeg tror, det bliver meget mig, der sådan hiver kameraet frem og lige. Nu gør vi det her. Familiekanalen kommer du nok mest til at styre. Men det er hyggeligt, og
Der er flere, der har efterspurgt det nu, så jeg lover. Nu har I set nogle gamle videoer, nu holder vi opdateret. Og så de 2, eller den virksomhed, vi har startet og sådan noget, der kommer nok noget reklame her på kanalen med det. Og vi glæder os til at fortælle meget mere. Vi skal lige have det op at køre. Ja. Og vi er så spændende. Helt ned i maven. Jeg har sådan en god fornemmelse. Jeg har sådan en god fornemmelse, og jeg har sådan en god energi ind i 24, kan jeg mærke. Fordi jeg har sådan en god fornemmelse. Jeg er ikke den der dvæske, nu gider jeg ikke, og det hele er bare nederen og sådan noget. Ja, selvom det regner lige nu, så er jeg sådan helt god energi. Det er godt, du har det, fordi det her er ikke lige noget svært. Jeg har fucking god energi i min nævn. Jeg har bare gerne hjemme med sove. Ja, I know. Nå, godt nytår. Ja, godt nytår.